andre pænt betalt. Men til gengæld fik de folkemødet, hvor vi tropper op. Her med sang og klang og latter og humør helt i top. De svenske har vi fredet efter mange år med had. De svenske flikker gør mig både høj og varm og glad. De kommer os i møde på den nye Øresundsbro. På Lincoln Røde Tyre og på Vilandemo. Det er flikkerne i Småland, det er flikkerne på en mål. Det er flikkerne som Valmo, Blom og Lilja og Pion. Det er flikkerne i Småland, Susilu og Susilu, som går rallande og trallande på Vilandemo. For 20 år siden var det dem fra Danmark, der vandt. Timule, Frankrig, Holland og Tyskland, da de formel fandt. Og holdet skrålede Deutschland, Deutschland, alle sidst for mig. Og Uffe sagde, if you cannot beat them, join them, hey! Det var Danmark, uden gammelt mindre værd. Over hele verden har vi siden sendt vores militær. Hele folket var med NATO, når vi med i feltet drog. Og så overtog vi ledelsen med Bartels og med Fog. På borgen hersker Helle i et parforhold med Lars. Ved valget vandt hun nøglerne, men kun til lån bevares. Desværre gav hun løfter, som hun ikke skulle have givet. For hvis hun havde dem ville, det var gået rigtig skidt. Det er Helle, det er Willy, der begik det løftebrud. Det er bange for, at vælgerne igen vil smide dem ud. De får tæsket længst om oppe, sagde Claus Hjort, den slemme dreng. Ja, regeringsskift er sund, når bare det ikke var for flere.